Ærligt, hvad sker der med de der førskib her? Hvad sker der? Vil du mødes med mig i O-lokalet? For hun rammer min messenger. Hun vil gerne i O, men jeg vil heller i ID. Hun spørger mig, hvad der er i min kop. Jeg siger til hende, det er ikke ting. Så kald mig mand med len. Breeze er fin. Står med Lotte under den mistelten. Kald mig Cannibaldale. Café formand på mit CV. Så se mig Halte. Sender en DM til Malte. Magdala makker, jeg stage af talte. God dag med krød og snaps. Sandhed. Jesus havde også en diskus på laps. Hvorfor fuck shorte, der fuck er det ku? God drengs, der er støtte op med en AK. 47 sidder jeg gråt, når noller ned i min historie. Café kortet på Chateau Motel. Klædt fra top til tå i bestil. Kirkeskov sidder i en cell. Han har slået 8 mænd ihjel. Rigtig dreng går med lyserød. Rigtig piger sidder på mit skød. Til næste café skyder jeg alle sammen. Rammer mig som en panodil, når du flexer for mig. Så mange booty calls på min sexer. Homie kan ikke gå på gangen uden piger, der skriger. Der er så mange piger, der vil have krøller, ja. Prøv at se mig nu, jeg ser mig lige nu. Se mig, når jeg svinger kortet på Chateau. Ved godt, du mere værd, så baby, lad os tale. Vi tager elevatoren til det O-lokale. Komplimenter og fløde. Dit hår er flot, og din hund, den er sød. Du griner lidt, og min knæ, de bliver bløde. Du kommer over og spørger, må jeg komme op på dit skød? Født 24-12, din julegave. Du vil rigtig gerne i O, rigtig gerne snave. Popper alt på nær en klam. Pakke snus helt fint, hvis du kalder mig Jesus Kristus. Ingen rapstjerne, men kan godt spytte et par ord. For resten, så må du godt hilse din mor og sige til en, det er rigtig godt gjort. Hun elsker café, og hun liker vores bror. Bæreri fast af lavner, om lidt er det slut. Tilla, vil du ikke lade være med at prut? Vi takker af, nu giver den videre til Chris. Vi gjorde vores bedste, ikke hate på os, please. Jeg har ikke mediefag, men jeg er kong af snappen, og din dame kan lide det. Hun adder mig på Facebook og følger mig på IG. Hun er en sød pig med en daggeri. Ja, hun er rigtig dejlig. Hun ved godt, hvad hun vil sige, så hun sender mig en smiley. For hun vil gerne Chris, der mixer vodka og Fanta. Min yndlings for blå som en mand, der sjunger. Han er farligere end Kung Fu Panda. Når han tager hjem fra byen sammen med Amanda. Op på toget, jeg bestiller mig en kanja. Stridser lidt i jagter, fordi jeg ved, at jeg har ganja. Og du ved jo godt, at jeg er manden bag. Og Rom blev ikke bygget på en dag. Solen skinner altid på det café-lokale. Første pige kigger på mig, ikke på Mikkeldal. Helt blæst på min lime breeze. Og homie, jeg kan ikke engang tale. River lidt i hendes hestehale. Hun vil rigtig gerne mødes med mig i det O-lokale.